Hej med jer, mit navn er Tue Bensen, og jeg vil den her gang prøve at forklare lidt om konfigurering af Inter-VLAN, routing på vores R1, altså vores router, som vi ser heroppe. Hvis vi har en PC 1 i et VLAN og PC 2 i et andet VLAN, jamen så kan de jo ikke kommunikere på tværs, bare ved hjælp af en switch. Til det der kræves en Layer 3 device, og det er her vores R1 kommer ind i billedet. Det her det er selvfølgelig lidt tung stof for dem af jer, der ikke rigtig interesserer sig så meget for det her. Men for jer, der godt kunne tænke sig lidt mere information, men så kan I helt klart få noget med her. Men I kan jo tage noget og drikke lidt og en kage og noget, sætte det tilbage i ro og mag, og så vil jeg prøve at komme lidt igennem det her. Det her med VLANs og så videre, der har jeg lavet en video tidligere, der hedder part 1, som I kan se, den omhandler nemlig konfigurering af VLANs. Så har I ikke set den allerede, så kan I måske lige tage den først. Fordi det her, det er ligesom det næste step. Vi skal også igennem noget, der hedder trunk. Vi skal igennem noget, der hedder sub-interfaces, hvad det er for noget. Men jeg vil prøve at gøre det så enkelt som muligt. Så det er bare at sætte jer tilbage. Allerførst så vil jeg starte med vores PC1. Vi skal lige prøve at se vores IP-adresse på den, og en kommando, der hedder ipconfig. Så kan jeg se, at vores IP-adresse her, den hedder 10.11.134. Vi har en undernetmaske, der hedder 255.255.255.192, og vi har en default gateway, der er sat op til 10.11.129. Det her det er noget, der er sat op statisk. Det vil sige, at man manuelt har været inde og sætte det her op på PC'en. Nu er der så sket et eller andet, og det virker tilsyneladende ikke. Jeg kan lige fortælle lidt om, nu har vi de her IP-adresser og undernetmasker. Jeg har lavet en video også, der hedder part 3, som omhandler noget med IP-adresser og undernetmasker, så det måske giver lidt mere mening. Men sådan ganske kort fortalt, hvis vi får et subnet, der hedder 10.1.1.0 med et prefix, der hedder /26, så svarer 26 altså til den her undernetmaske. Og det svarer faktisk til, at der er 26 bit, der er sat til 1. Et hvad? Ja, enten kan det være 0 eller et tal, kan man sige. Så der er 26 et-taller her. Vi har ved hjælp af det her, kan man sige, så det giver os 4 subnets. Vi har 4 ranges. Vi skal bare bruge de 3 af dem, men vi har selvfølgelig en 4 til rådighed, men den ser vi bort fra i det her tilfælde. Men vi tæller med 64, det vil sige, at vi starter med den første range starter med 0, og den næste starter så med 64. Vi lægger 64 til at komme op på 128, lægger 64 til igen at komme op på 192. Hvis du er helt faldet af, så skal du ikke være ked af det. Fordi hvordan finder man ud af, at den tæller med 64? Der har vi rent faktisk et magisk tal, I bare skal huske, der hedder 256. Så giver det hele mening, ikke? Nej, okay. Jeg driller lidt. Hvis vi tager det tal her helt til højre i vores undernetmaske, der hedder 192, og siger 256 minus det tal, så får vi noget, der hedder en block size, og det giver 64. Så derfor tæller vi med 64. Når man har sådan et subnet her, så kan man ikke bruge den første IP-adresse, og den første IP-adresse det er den her, og man kan heller ikke bruge den sidste IP-adresse. Den første det er vores subnet-ID, og den sidste det er en directed broadcast. Altså som udgangspunkt kan man ikke bruge de to, men I ved jo, alt kan lade sig gøre i princippet, men udgangspunkt, Nixon Bixen, der har vi den første IP-adresse at gøre godt med, den hedder 10.1.1.1, og den sidste IP-adresse vi når her, som vi kan bruge, den hedder 10.1.1.62. Så for vores VLAN 2 kan I regne ud, hvad den første IP-adresse til rådighed den hedder.
Den hedder 10.11.65. Vores sidste vil så, ja, vi trækker en fra her, så sådan 10.11.126 og sådan fremdeles. Så hvis vi for eksempel skulle have en gateway på, så kunne man for eksempel bruge den første ledige IP-adresse, som hedder 65 her i vores VLAN 2. Og i det næste, vores VLAN 3, der kunne den for eksempel hedde 10.11.129. Den kunne også hedde 30 eller 50 eller 190 for eksempel. Men vi vælger den første IP-adresse, som er til rådighed her. Det var bare lige et lille indblik i IP-adresser og undernetmasken heroppe. Hvis vi lige går tilbage til vores PC1, så kan vi se 10.11.134 her. Den ligger i vores range her, og det vil sige, at vores PC1 den ligger i vores VLAN 3. Vi kan så se, om vi har den default gateway på 10.11.129. Ja, okay. Jeg har måske snydt lidt og set det før, men ja, det har vi rent faktisk her. Hvis vi tager vores PC2 og skriver det samme ipconfig, hvis det her tastatur kan skrive, så vil vi kunne se, at vores PC2 den har en anden IP-adresse, der hedder 10.11.70. Vi prøver lige at tage den her. 10.11.70, den ligger i den her range her. Havde den her PC hed for eksempel i stedet for 70 hed 150, så havde den ligget i den her range, og så kunne de to PC'er sagtens kommunikere sammen. Men det gør den ikke. Den ligger i den her range her. Så det vil sige, at vores PC2 ligger altså i vores VLAN 2. Og en default gateway, den hedder 10.11.65, som I kan se her. Vi kan prøve at pinge vores PC1. Hvordan gør man så det? Og det kan være, I kender kommandoen. Den hedder nemlig ping. Så skal vi bare huske, hvad vores PC1 hed. Det kan jeg godt huske, den hedder 134. Og vi kan se her, at vi får timeout, så den kan vi ikke pinge. Vores PC2, den hedder 10.11.70, så den prøver vi lige at pinge herovre fra PC1 af. Altså PC1. Ping 10.11.70. Og der kan vi se her, det kan vi ikke. Så no good. Der skal gøres et eller andet, for at det virker. Vi går til vores switch, vores access switch 1, og lad os prøve at se, hvad vi kan lege med der. Allerførst skal vi jo lige se, vi skal lige enable allerførst. Og så kan vi, jeg vil prøve at vise jer en kommando, der hedder show cdp neighbors. CDP det står for Cisco Discovery Protocol. Det vil sige, at den kan vise, hvad for nogle naboer vi har ved siden af vores ASW1 switch. Det er CDP-kommandoen er noget, man kan disable. Det kommer lidt an på, om der kommer nogen udefra og kommer ind på en switch. Og hvis de bruger den her kommando, så kan de se, hvad der er på vores netværk. Så hvis ikke den virker, så er det fordi, den er disabled, og den kan man altså godt enable, hvis det er. Men vi kan se her vores nabo. Den hedder DSW1, og det er jo rigtigt. Og hvis vi på vores ASW1 går ud af vores interface, der hedder Gigabit Ethernet 0/1, det er den port, der er her, så vil vi kunne komme ud til vores DSW1. Vi vil gerne se vores VLANs. Show VLAN brief. Så kan vi se her, at vi har VLAN 1, 2 og 3, og vi har nogle andre VLANs, der foruddefineret dem, ser vi bort fra i den her sammenhæng. Og vi kan se, at vi har et navn på vores VLAN 1, der hedder default, og det her, ja, det er også et navn. I skal ikke lade jer forvirre af den IP-adresse, fordi det er ikke en IP-adresse, vi har konfigureret på vores VLAN. Det er et navn simpelthen. Der kunne også have stået teknikafdeling på den ene her, og salgsafdeling på den anden. Så havde vi vidst, at VLAN 2 var for teknikafdelingen, og VLAN 3 for salgsafdelingen. Her der har vi givet den vores range, det vil sige, at på vores VLAN 2, der skal adressen, IP-adressen altså være inden for det her range her, så ved vi, okay, hvis den har en IP-adresse herindenfor, så skal den være på vores VLAN 2. Og ligeledes på vores VLAN 3.
Vi kan også se vores interfaces. Alle de her interfaces, de er på vores VLAN 1. Og så har vi vores Fast Ethernet 02 port. Det er en af de her to porte, hvor vores PC'er er tilsluttet i switchen. Lige nu kan jeg ikke lige se, hvad for en PC, der er i Fast Ethernet 01, og hvad for en, der er i 02. Det kan vi måske lige prøve at finde ud af en gang. Ved hjælp af en kommando, der hedder show Mac, vi kan også se dem herovre i højre side. Der er de muligheder. Det er der ikke normalt på en switch. Dem skal man kende i forvejen. Det er sådan lidt hjælp, den her. Show Mac, Address Table, Dynamic. Så kan vi se, vi har nogle MAC-adresser her. Vi kan se vores Fast Ethernet 02 og 01. Har vi i nogle MAC-adresser herover, der hedder for eksempel 61BB og 8C84. Lad os lige prøve en gang at tage vores PC1. Og så hvis vi i stedet for skriver ipconfig, eller i stedet for det skriver ipconfig/all, så får vi en masse flere detaljer og informationer. Der har vi nemlig vores fysiske adresse, og det er vores MAC-adresse. Så det vil sige 61BB, det er vores PC1 her. 61BB, det er altså vores PC1, der sidder på vores Fast Ethernet 01 port. Så monstro ikke, at vores PC2, den så hedder noget med 8C84. Vi kan da lige prøve en gang at skrive ipconfig/all. Jo, sørme 8C og 84. Det var sådan et lille sidespring. Så man kan altså også se, hvad for nogle enheder man har tilsluttet de her porte i vores switch. Godt. Så langt, så godt. Man kunne rent faktisk imellem de to switche her vælge en port på den ene og den anden, og så sætte et kabel imellem, og sige, at det kabel, det er kun for vores VLAN 1. Vi kan vælge to nye porte på hver af dem, og sætte et nyt kabel imellem, og sige, at det her kabel, det er kun for vores VLAN 2. Og vælge flere porte, sådan fremdeles sætte flere kabler imellem, som er for 3, 4, 5 osv. Men det er jo ikke særlig smart. Så vil man hurtigt fylde vores porte op, vores interfaces. Så det man kan gøre, det er, at man kan lave en trunk. Det vil sige, at man vælger en port i hver switch, sætter et kabel i, og så kan al vores trafik fra alle vores VLANs passere i det kabel, kan man sige, og komme videre op igennem systemet og ud til vores router. Men en trunk, den vil ikke blive vist, hvis vi skriver VLAN, show VLAN. Og vi kan også se her, vi ved jo, hvad vores interface det hedder. Det har vi heroppe nemlig. Det, der går imod vores DSW1, den hedder Gigabit Ethernet 01. Og hvis vi kigger her blandt portene, så kan vi finde Gigabit Ethernet 02, men 01, den skulle have været her imellem. Så I skal ikke lade jer forvirre af, at hvis I skriver show VLAN brief, og en port ikke findes, så kunne det måske være, fordi den er en trunk. Og så skal vi bruge den her kommando, der hedder show interface trunk. Og der kan vi se, at vi har den port, den interface her. Vi kan se mode, den er on, status, den trunker. Vi kan også se encapsulation-typen, den hedder 802.1q. Der findes flere protokoller. Der er også en, der hedder ISL. Det er en Cisco-protokol, står for Inter Switching Link. Den her .1q, det er en standardprotokol. Nogle switches kan benytte begge dele, altså begge encapsulation-typer, og nogle kan kun den ene. Men oftest så kan alle switches køre den her encapsulation, der hedder 802.1q. Og det er den, der er blevet benyttet. Vi kan se her, hvilke VLANs, der er tilladt at gå igennem trunken. Ja, der har vi fra VLAN 1 op til 4094. Så mange VLANs kan man rent faktisk lave på den her switch her.
Så det var altså en trunk. Alt det vi har på den ene side her, det skal vi også have på den anden side, kan man sige, på vores DSW1. Så hvis vi lige går op på den en gang, og så ser vi, om vi har de her samme VLANs med navne på, og vi har vores encapsulation typen til 802.1q. Vi prøver at gå herop en gang. Vi siger enable, og så prøver vi den her show command igen, den her show CDP, altså Cisco Discovery Protocol, neighbors, og hvis jeg bare skriver et par bogstaver og trykker tabula, så vil den færdiggøre kommandoen for mig, så man hurtigt kan komme over stepperne. Vi kan se her, at vi har en nabo på vores DSW1, der hedder R1. Det stemmer meget godt. Og vores access switch 1 her på den anden side. Det skulle gerne være en trunk. Vi kan lige prøve at skrive show VLAN en gang, fordi det skulle være identisk. Show VLAN brief. Så kan vi se, at vi har VLAN 1 ja, og 2, og med teksten og det hele, 3 og de andre her. Vi ved jo også, at mod vores access switch 1, der hedder vores port, vores interface, gik vi Ethernet 102. Og det skulle jo gerne være en trunk. Så I kan se, at den mangler rent faktisk her imellem 1 og 3. Så vi må formode, at det allerede er en trunk. Til gengæld, så kan vi se vores interface mod vores router 1, Gigabit Ethernet 101. Den findes heroppe som en access port. Så den er altså ikke lavet om til en trunk endnu. Vi kan lige prøve at skrive show. Det er utroligt, den bytter rundt på WO her. Det må være tastaturet. Nå, show interface trunk. Så kan vi se i hvert fald vores Gigabit Ethernet 102. Den er on her, den trunker, og den har også encapsulation typen 802.1q. Men vi skal lige have vores 101 interface på også mod vores router 1. Og det gør man på følgende måde her. Man siger configure terminal, bare config t, det er rigeligt. Så vælger vi vores interface, der hedder gigabit, trykker tabula her, så ruller vi videre. 1/0/1. Og for at gøre det til en trunk, så skriver man switchport trunk og encapsulation. Hvis ikke man kan huske de her kommandoer, så kan man trykke spørgsmålstegn, som I sikkert også ved, og så kan man se, hvad for nogle valgmuligheder man får her. Det skal være en encapsulation type. Jeg kan ikke skrive, man skal lige have nogle flere. Det er show interface, det skal jeg jo ikke skrive. Kunne jeg ikke huske den sidste? Hvis man trykker pil opad, så kan man få de sidste kommandoer, man har benyttet. Men nej, selvfølgelig ikke i det her tilfælde. Jeg skriver det lige en gang til. Interface, Gigabit Ethernet. Undskyld, den har jeg skrevet heroppe. Den jeg kom til, det var den her nede, der hedder switchport trunk. Vi blev enige om, at den skulle hedde encapsulation.1q. Vi kan også lige prøve at sige spørgsmålstegn her og sige, hvad har vi af valgmuligheder. Der har vi .1q, og vi har den her, der hedder ISL. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan. Ja, nu skal jeg skrive hele forfra igen. Nå, jamen så bliver jeg rigtig god til det, medmindre jeg kan lave et trick her og kopiere. Det kan man normalt, der kan man trække en bjælke omkring det, og så kan man sætte den ind. Men det er en emulator, den her, så den har nogle begrænsninger. Encapsulation.1q, godt. Så det er det, vi vælger. Og for at vi laver den til en trunk, jamen så skriver vi switchport mode trunk. Så skulle vi gerne se vores interface komme op, og det gør den også her. Vi skriver exit, og en meget vigtig kommando, det er selvfølgelig den aller vigtigste, og man skal nok dumme sig i den en gang i sit liv. Det er den, der hedder copy run til start, altså copy running config til startup config. Hvis ikke man gør det, så ved I jo nok, at hvis spændingen den går på switchen og starter op igen, så har den glemt den konfiguration, man lige har lavet. Så vi husker lige at gemme det en gang.
Og så kan vi lige verificere en gang og se, om har vi lavet den til en trunk, interface trunk. Og der kan I se vores 101 interface her. Den trunker og har encapsulation typen 802.1q. Så alt ser fornuftigt ud, og vi har nu alle vores VLANs med os hele vejen op til DSV1, og kan nu også skyde det over til vores router. Men der mangler lige at blive sat noget op på vores router, og det er det, vi gør nu her. Vi går over på vores router. Vi vælger lige at skrive enable. Vi kan prøve den her kommando igen, skrive show cdp enables, hvis den er aktiveret. Det var den. Vi kan se vores naboer igen. DSV1, for at komme over til den, så skal vi ud af vores Gigabit Ethernet 1.0, og det er den, der er på den her side her af vores router. Gigabit Ethernet 2/0, det er det andet link, der går ned mod vores router 3. Den skal vi ikke bekymre os om nu her. Vi har en kommando også, der hedder show IP interfaces brief. Og der kan vi se vores interfaces her, og vi kan se, der er tildelt nogle IP-adresser på dem. Den, der hedder 2.0, det var den, der går ned imod vores router 3. Men kan I se her på vores 1/0 her, Gigabit Ethernet, den hedder 10.1.1.1. 10.1.1.1, den ligger i den her range her, så det vil sige, det interface, det ligger i vores VLAN 1. Så vi kunne faktisk godt, hvis vi vil have nogle computer siddende i vores VLAN 1, sætte en computer til vores switch heroppe, og så definere en port, der er inde i vores VLAN 1. Det vil sige, hvis vi sætter en PC i port, vi kan tage hvilken som helst af de her porte her, så vil den kunne kommunikere med en PC i den her switch i en port, der selvfølgelig også er i VLAN 1. Så der er fri passage. Men nu vil I sikkert spørge, det her interface, der hedder 10.1.1, det er jo blevet brugt, så hvordan i alverden, og vi har kun et link, hvordan kan jeg ligesom gøre, at vores VLAN 2 og vores VLAN 3 kan tale sammen? Og her der kommer begrebet subinterfaces ind i billedet. For vi kan rent faktisk benytte et af vores interface her og lave subinterfaces. Ja, hvad er det? Det kan være, at det giver lidt mening, når jeg sætter det op. For det vi gør, det er, at vi går simpelthen ind i config T igen, Global Configuration Mode. Så skriver vi interface Gigabit Ethernet 1. Det starter med 1/0. Men se her, der kan vi lave det magiske. Vi trykker punktum, vælger et tal. Det kan være 48, det kan være 137, whatever. Men jeg vil gerne bygge det lidt logisk op, så jeg ved, at 2, det har noget med vores VLAN 2 at gøre. Så hvis jeg skal fejlfinde på det, så ved jeg, at det er det interface, der har med vores VLAN 2 at gøre. Så det kunne være tilfældigt tal, det her. Det har ikke noget at gøre med vores VLAN 2. Det kommer først i linjen lige efter. Jeg skriver punktum 2 her, og så vil jeg gerne binde det sammen med vores VLAN 2. Og det gør jeg på følgende måde. Jeg skriver encapsulation.1q, og så skriver jeg simpelthen 2 her. Det er vores VLAN 2 nemlig. Vi kan skrive en IP-adresse på, og igen, det er en gateway. Og vores VLAN 2, så lige gå tilbage her til VLAN 2 her, der havde vi jo blevet enige om, at vores første IP-adresse til rådighed, den hed 10.1.65, så vi giver den 10.1.65 her. Og så undernetmaske, det er den samme, som den altid har været. Når det er en /26, så hedder den nemlig 192. Vi siger enter. Og så laver vi det samme for vores VLAN 3. Vi skriver lige exit, går en tand tilbage, skriver interface Gigabit Ethernet 1/0, men punktum 3 her. Det er igen bare et tal, men logisk bygget op, så jeg ved, at 3 det hænger sammen med VLAN 3.
.1q, og så vælger vi simpelthen vores VLAN 3. Sådan der. Og laver en default gateway. Den hedder 10.1.1, og den hedder så 129. Så det skriver vi lige ind her. 129 og 129. Under netmaske 255.255.192. Yes. Og hvad er det, vi skal huske til sidst, når vi har konfigureret det? Ja, nu kan jeg ikke høre, men copy from start selvfølgelig, for ligesom at gemme det hele. Vi kan prøve at lave en show IP interface brief. Så kan vi se, at nu har vi faktisk fået et subinterface 02 også, og et 03, og vores IP-adresser. Så det er simpelthen måden at gøre det på. Nu skal det være færdigt. Nu skal vi faktisk kunne pinge vores PC2 her fra vores PC1. Vi kan jo prøve en gang. Vi kan se, at vi har forsøgt her tidligere. 10.1.71. Skal lige prøve at se, ja. Ping 10.1.1.70. Jamen sørme dog, det lykkes. Vi kan i princippet, nu ved vi selvfølgelig, at vi kan pinge computeren på den anden side, så kan vi selvfølgelig også pinge vores gateway, men det er bare lige for at vise, at 129, det kan vi selvfølgelig også. Vi havde jo også vores VLAN 1, den hed jo noget med 10.1.1, eller kan vi lige prøve vores 0 en gang. Og ja, jeg skal lige huske at skrive ping. Den er ikke så klog. Lige prøve at se en gang. Den hedder selvfølgelig 1 her. Fordi vores subnet, det var det, man ikke kunne bruge, den IP-adresse. Den første tilgængelige IP-adresse, den hed 1. Så det vil sige 10.1.1, det er for vores VLAN 1. Og det gik også igennem. Så ja, det ser ud til at virke. Vi kan lige prøve at pinge vores PC1 herover 10.134 for vores PC2. Så har vi været hele vejen rundt. Ping 1 af 134. Det var ikke sådan det var. Jo. Og det går også igennem. Jeg håber det gav lidt mening det her. Det er selvfølgelig et meget stort emne, og der er mange ting i det. Men der er meget mere derude. Jeg håber dog ikke, I faldt helt af. Jeg vil sige tusind tak, fordi I var tålmodige og kiggede med, hvis I stadig hænger på i hvert fald. Pøj med det, og ja, på gensyn.